Godmorgen. Så er det blevet fredag. Fredag den 7. Så skal gennem weekend. Gennem weekend. Og frem til på mandag, for så kan jeg se, hvor meget YouTube-penge der kommer. Der kommer nok omkring 2.500 og 3.000. Og de kan komme Sankt Hans dag den 24. Så skal lige gennem weekenden og så 14 dage. Jeg har betalt. Jeg mangler et gebyr på 300 kroner på den der subkredit. Den bruger jeg altså ikke. Det er ikke den, jeg går og bruger. Den, jeg går og bruger endnu, det er den der kassekredit nummer 2 her. Det er den der, så den kommer nok nærmere i minus 19.000. Den kommer i minus, men jeg prøver at beholde de der 800. Prøv om de vil gå med til 800 om måneden. Og 600 måneder på den anden. Det er 1.400 måneder. Og så kan jeg nemlig få, så falder afdraget 1.000 kroner nemlig. Fordi så er der så 1.000 kroner ekstra om måneden, i hvert fald på den der. Så det kan jeg måske allerede fra september her. Fra 1.000 mere om måneden. Nu må jeg lige prøve at ringe til dem. Kask, den der lukker, der lukker 1. august, og så må jeg så ringe til dem i august. Og få det overgået til fast, så muligvis jeg kunne have 1.000 kroner mere om måneden september. Så det bliver nok ikke her. Det bliver nok ikke det der alligevel nu, jeg betaler, når der kommer, kan jeg ikke komme til at betale, fordi jeg har ikke 3.500. Jeg har ikke 3.500 til at betale den ned på 0. Fordi jeg skal også betale 2.000 til den der. For meningen er, at jeg vil betale 2.000 til den der til august, og så vil jeg betale det sidste 3.500 ved at betale ind. Men det kunne jeg måske gøre til september. Hvis jeg har 1.000 mere om måneden, kunne jeg gøre det til september. At betale normalt der, så mangler jeg 3 afdrag. August, september, så betaler jeg der. Men det finder jeg lige ud af, at vi tager et måned gangen. Lige nu er det så næste problem, det er juli måned. Så fortsætter bare med at betale. Nu får lige betalt det der juli, så lige sætte en streg over det der. Betal juli og betal august. Nu skal jeg huske næse igen. Så er man lige ved at være 7-8. Men altså, ellers må jeg har prøvet mange, der må jeg stoppe med at betale. Fordi jeg bliver nødt til at have nogle penge i min sidste del af mit liv. Altså, jeg kan ikke lave sådan her, fra jeg er 60 dage per år. Så der bliver nødt til at ske noget, de næste med i år her. Nu tager jeg nogle flere penge og lever ind. Nu får jeg ikke blevet med at gå hele resten af livet sådan her. Så. Så er nu så sket noget her de næste nogle måneder her. Så har jeg sagt nej til boligtilbud, fordi jeg skal ikke blive med, at det er, at mit husleje stiger 2.000 om måneden. Det er boliger til 7.000. Og jeg bor til 5.000, så det er godt, så det får jeg ikke meget ud af, jeg får 2.000 mere om måneden. Så er min husleje stiger 2.000, så har jeg samme antal penge. Så lige nu siger jeg nej, så må jeg hoppe ned, så må jeg komme ned i sådan et etværelses. Så skal jeg flytte til sådan en lille etværelses et eller andet sted. Det er heller ikke, det har jeg ikke noget imod. Jeg kan godt bo 40 kvadratmeter, kan jeg godt. Så lige nu flytter jeg ikke, så kan jeg ikke flytte ordentligt det her, fordi jeg går og kæmper med det her, for at få det her ned. Så lige nu skal jeg betale. Lige nu er planen at komme igennem og få fat i YouTube-penge. Og så få betalt igen i juli. Sæt stramt op, og der er bare ingen ændringer, heller ikke august. Der kommer ikke, det problem er, at der sker ingenting. Problemet er, at der er ikke noget, der bliver færdigt. Der er ingen af de lån, de bliver færdige, så jeg har endelig kan sætte en streg over det og få nogle ekstra penge og sådan. Jo, det
skal om 5 måneder på den her. Det virker bare så lang tid. Og det er den, jeg er tættest på, det er den her. Der er 5 afdrag. Så, men så lukker kasker din lukker her. Du siger, jeg kan blive tvunget til at sætte de der afdrag ned, jo. Altså, den står på 4 afdrag nu, og max er 24. Så jeg kan sætte den op fra 4 afdrag op til 24 måneder, så kan jeg få 1200 mere om måneden også. Men så bliver jeg aldrig færdig med det der, og så begynder jeg at bruge penge på den der, så kommer jeg aldrig nogensinde. Jeg tænkte mig at kvæle gæld, ja. Den står på 4 afdrag nu, og jeg vil sætte ned på 3. Jeg vil sætte den ned der til jule, sætter ned på minimum 3 måneders afdrag. Så uanset hvad jeg gør, jamen så står den på 3 måneders afdrag. Så må jeg få den ned på 0 på en eller anden måde, må jeg få den ned på 0. Så det var så i Lille går og købe for 250 kroner. Alle mulige fjolle ting. Skal vi gøre det her færdigt her? Så var Lidl i går. Køb alt muligt fjollet på min kaskelist. Jeg så nogle pool noodles. 80 kroner, 20 kroner stykket. Jeg skal bruge til forskellige ting. Køb på slik 50 kroner. 51 kroner på slik. Det er bolds og sådan noget. Så det er ikke så godt. Må lige lade det være der. Køb kiks 20 kroner der. Slik 51 kroner der. 51 kroner som på slik. 400 gram. Det er det, jeg kunne tabe mig. Hvis jeg bare kunne tabe mig det hver måned her. Hvis jeg kunne tabe mig 400 gram hver måned. Så det er vigtigt, næste par måneder er vigtigt, sådan pengemæssigt, at jeg fortsætter med at betale, at jeg ikke opgiver og bare bruger løs. Jeg opgiver og bruger løs på min kasker det. Nej, så skal jeg lige ind og hæve kontanter, så jeg kan hæve kontanter på. Den ene, to kasker, de kan hæve. Så det må jeg altså ikke gøre. Jeg kan hæve kontanter på de to. Så jeg kan bare cykle ned og hæve 5.000, det må jeg altså ikke gøre. Så den ene der er lidt over 10.000 på den ene. Den ene gæld. Det er den, jeg kan blive færdig med først, jo. Med 600 måneder, det kan jeg blive færdig med, inden jeg er 60 år. Og så skal jeg mig heller ikke hæve, så den anden når jeg ikke. Det bliver minus 19.000. Så minus med 19.800 om måneden, det når jeg altså ikke at gøre på 2 år.
Så den der mødtip tager også en ting ad gangen, fordi det jeg tager trin 2, det er den her shopkredit. Det er den, jeg arbejder på nu til at få ned. Det andet der, det er bonus. At den her kommer ned også, det er noget bonus. Det er trin 3. Så det bliver altså først om 2-3 år. 2-3 år bliver den ned. Så må lige tænke på det der først, hvad jeg kan gøre ved det. Så lige nu betaler bare 2 måneder, så. Men altså, jeg kan ikke trylle. Jeg kan ikke trylle og komme frem til juli og august. Så jeg er nødt til at tage en dag ad gangen. Så min computer crasher. Så jeg vil bare hygge mig i dag med at kigge på det der airline sim, jeg så gør det på dansk i dag. Fordi jeg faktisk er nærmest ved at gå konkurs. Jeg tror jeg tjente en masse penge, men der er nærmest 20 fly. 20 fly står og laver minus. Og med det så planen om at komme frem til 1. juli og få lavet en betaling mere. Så må lige vende, vi er så her nu.